hentet i Glostrup, og han har fået en i øjenfaldende indflydelse på holdet. 192 cm rav han op over græstæppet. Claus Frandsen debuterede i dag for Vejle mod OB. For den 28-årige angriber er det sidste udkald til en tilværelse som fuldtidsprofessionel. Det må man sige ja til. Det var sidste udkald, og jeg troede egentlig, at jeg ikke fik flere chancer efter sidste år. Ikke? Men så kom Vejle i efteråret, og så tog jeg chancen. Claus Frandsen behøver ikke strække sig for at kunne se hen over Vejles mindste Alex Nørlund, som er halvandet hoved mindre. Jeg skal give mit hold noget højde i angrebssituationen. Det skal være en, man kan regne med, når bolden kommer ind i luften. Der har vi jo haft problemer indimellem. Og så skal han også være manden, der kan holde på bolden. Ole Fritsen faldt Claus Frandsen ved en tilfældighed, da han så på en anden spiller i kamp mod Glostrup. Her giver han den nye angriber de sidste råd. Jeg sagde med ham, om han havde nerver på. Fordi nu er det jo, at de dukker op, hvis de er der. Og selvfølgelig er der nerver på. Men på den anden side, så er han så... han har været med i så mange år, at det skal han nu nok klare. Og træneren fik ret. Claus Frandsen havde lagt nerverne i omklædningsrum. Så han var ganske kold, da OB's forsvar kiksede dette indlæg. Han prikker bolden under OB's målmand Jimmy Nielsen. Det er Vejles Peter Christiansen, der laver indlægget, og OB's Thomas Bælum, som kikser. Og så kan debutanten juble. Målet blev optakt til et kvarter med OB-pres. Her er det Jesper Grønkjær, som får ualmindelig god plads. Det plejer han at udnytte, men denne gang kommer han for langt ud, så Erik Bøje kommer tilbage i målet og redder. OB kom slet ikke forbi det levende plankeværk. I stedet er det Vejles debutant, der er kørt i stilling igen i den modsatte ende. Peter Gravlund lægger bolden ind. Og her var en kæmpe direktør, som der stod Claus Frandsen på. En afbrænder, som man nok må tilskrive det pres, som en debutant må leve med. Vi springer i stedet 10 minutter ind i anden halvleg. OB's Jesper Grønkjær går til baglinjen. Og det snyder vores kameramand, men skuddet bliver rettet af Ken Scholz, så der står pludselig 1-1. Vi ser her i den langsomme gengivelse, at det er Ken Scholz og ikke Steffen Højer, som i første omgang blev krediteret for målet. Få minutter senere er det Søren Andersen, der er på spil. Han affyrer kanonen to gange, men det lykkes stadigvæk ikke. Stadig 1-1. I stedet kom Vejle mere med i kampen, og her mod slutningen laver debutanten den lille fælde hælfinte til Dejl Glavevski, men i siden af det. Kampen ender 1-1. Steffen Højer, først og fremmest lige omkring målet. Hvordan ser du den situation? Det er en bold, der kommer ind over, og jeg ser egentlig ikke, hvem det er, der laver målet. Den bliver bare rettet af, og den ligger ind i målet. Det var ikke mig. Det var ikke dig, der scorer? Det var det godt nok ikke, nej. Lige til kampen, det er en kamp, hvor der bliver givet og taget frejdigt i begge ender. Starten på sæsonen. Ja, jeg mener egentlig, det er en rimelig underholdende kamp i dag. Den er præget af to gode målmænd og nogle angriber, der ikke var helt på toppen i dag. Du fik en kanondebut, må man sige. Flot mål. Ja, det var udmærket mål, ikke? Men det kan vi, altså, jeg skulle have scoret to mere, ikke? Og et point, det kan vi ikke rigtig bruge til noget, vel? Altså, vi skulle have haft tre måske, ikke? Så ja, der er et par afbrændere. Det må man sige. Der er et par store afbrændere. Jeg har en i første halvleg helt inde i det lille felt, ikke? Og den anden halvleg, den er kæmpestor, hvor jeg er helt alene, ikke? Så der skulle have været en mere. Så helt tilfreds kan man ikke være.